Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg tænkte mig at lave en C-fakt om Skåde Rideklub. Så det er egentlig bare det, den her video handler om. Jeg håber også, at I vil følge med i den her video. Og lad os ellers bare komme i gang. Ja. Jeg har alle faktsene her på min telefon. Og jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang. Det skal også lige siges, at den her video, det bliver sådan en video, hvis nu I gerne vil gå på Skåde Rideklub, eller hvis I bor tæt på eller noget, så kan I jo lige få noget at vide om Skåde Rideklub inden. Det første spørgsmål, det er, at der er 19 heste cirka. Altså, jeg er ikke helt styr på det endnu, men det er fordi, at Weber er jo død, og så er der kommet en ny pony og en pony mere. Så omkring 19-20 heste. Spørgsmål 2. Cirka alle hestene har en part. Og man er kun én om én hest, altså, ja. Det kan være få gange har to mennesker part på én hest, men det er lidt forskelligt. De fleste har kun én part. 3. Der er stævner i forhold til traditionerne. Det vil sige, at for eksempel hvis der er fastelavn, så holder man et fastelavnstævne, hvor man kan klæde sig ud. Eller det samme med Halloween, så kan man også klæde sig ud. Og ja, sådan nogle stævner, og nogle gange kommer der også bare nogle stævner ud i det blå, men det er også julestævner og sådan noget sommerstævner. Så ja, de fleste er også i forhold til traditionerne, men der kommer også andre, hvor det er sådan andre bare almindelige stævner. 4. Det her er et fact, der ligesom sådan forklarer, hvad det koster at gå der. Ridning en gang om ugen, det koster 500 kroner om måneden. Ridning to gange om ugen, det koster 1000 kroner om måneden, fordi 500 plus 500 ikke er 1000, det giver lidt sig selv. Part på en pony, to gange dressur om ugen og en gang fri ridning om lørdagen. Det koster 1320 kroner, altså for at have part på en pony. Part på en hest med to gange dressur og en gang fri ridning, det er det samme bare på en hest. Det koster 1440 kroner, så det er ret dyrt derude, men det er jo levende dyr. Part på en pony, en gang spring, så man springer en gang om ugen, rider en gang dressur om ugen, og en gang, hvor man selv bestemmer, hvad man rider, så fri ridning. Jeg tror ikke, man må ride spring der, måske nogle bunge eller noget, det ved jeg ikke. Det koster 1485 kroner. Part på en hest, en gang spring, en gang dressur og en gang fri ridning. Det koster 1595 kroner om måneden. Nå. Det næste spørgsmål, det er, eller fakt, det er fakt 5. Og det er, der er Rasmus Klumphold, nybegynder, begynder, let øvet og øvet. Og jeg går på begynder og skal snart til at rykke op på let øvet, så ej. Nå. Spørgsmål 6. Hestens fridag, det er søndag, eller alle hestenes fridag, og det er også derfor, at det er altid om søndagen, man holder stævner, fordi at ellers skal man aflyse en hel dag med ridning, og det er folk meget træt. Så derfor bliver det søndag. Her, der glemte jeg altså lige spørgsmål 7, men det er, at man kan have privat heste stående. Der er en ponystal, som er en stal, der hører sammen med rideskolehestenes stal, hvor man kan have sine ponyer stående. Og så er der en kæmpe stald for heste, altså bare sådan mennesker, der bare vil have deres heste opstalt der. Så man kan også have privathestene opstalt der. Man rider den samme hest i 2 måneder, inden man skifter hest igen. Så for eksempel nu rider jeg Amigo, så skal jeg ride ham i 2 måneder, og jeg rider ham i snart 2 måneder. Og så skifter jeg hest til en ny hest, som jeg rider i 2 måneder, og så en ny hest, som jeg rider i 2 måneder, og så videre og videre. Og så er den lige. Når man skal skifte hest, skal man ønske
til nummer 1, 2 og 3. For eksempel, min nummer 1, det er, jeg vil gerne allerhelst ride på Felix, for eksempel. Og den, jeg sådan virkelig også gerne vil ride på, Amigo. Og den, jeg sidst sådan, okay, gerne vil ride på, ikke lige den, jeg helst vil ride på, men sådan, det er fint, og jeg vil gerne prøve noget nyt og sådan noget. F.eks. Brie. Så har man, ja, så skriver hjælpelæreren, eller staldhjælperen, de der heste ned, og så får vi en af de heste, og det kan også være, man slet ikke får nogle af de heste. For eksempel på mit hold, det er lidt underligt. Nybegynder, Rasmus Klump og begynder, som jeg går på, de ønsker ikke, jeg ved ikke hvorfor. Det gør I bare ikke. Spørgsmål 10, og sådan cirka det sidste spørgsmål. At komme ned i stallen, det var cirka en time og 30 minutter, fra når man trækker hesten ud af boksen, til når man trækker den ind igen. Det vil sige, at vi striler hesten i 30 minutter, så rider vi i 3 kvarter, og så sadler vi af i et kvarter. Man kan godt bruge meget længere tid på at sadle af. Jeg bruger nogle gange en halv time på det eller noget, hvis jeg bare virkelig står og hygger mig med det og sådan noget. Så. Det bestemmer man selv, når man sadler af, men man bruger mest 15 minutter. Der er lige et ekstra fact, som jeg gerne vil dele med jer. Ja. Og det er det allersidste, allersidste. Og der er det, siger ekstra fact. Man skal have tilladelse af alle fra holdet, før man må filme. Det vil sige også ridelærerne og alle på ens hold. Og hvis der er en, der ikke har lyst til at blive filmet og lagt op her på YouTube for eksempel, så må man bare ikke filme. Hvis alle gerne vil, og ridelærerne også gerne er okay med det, hvilket alle ridelærer er, ja, er det fint, så filmer man bare lige det, man vil. Men ja, det var lige bare alle factsene, og jeg håber, I kunne lide med en her video. Sorry for det her lidt dårlige kvalitet, hvis I kan se det sådan lidt halvmørkt og sådan. Det er simpelthen bare, fordi jeg filmer på min iPad, så jeg kunne se factsene på min telefon. Tår. Undskyld, fordi det ser så mærkeligt ud hele videoen, men det er fordi, jeg lige har været i bad, så det er sådan stadig lidt for dårligt. Men tak fordi I så med den her video. Jeg håber, I kunne lide den. I må meget gerne smide et like, abonnere og smide en kommentar. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej!